Hej kære Yvonne og Lotte og Nina og Ilona og Inge-Marie. Tak for sidst. Her kommer som lovet den lille visualisering, som ingen af os nåede. Og det er jeg kalder det en aktivering af sjælekompasset. Og det kan være en rigtig god idé lige at pause den her lille video, og så hente jeres sjælekompas frem, så at I lige har et kig på det og har det frisk i erindringen, inden vi går i gang. Og så sørg ellers for, at du sidder et sted, hvor du er uforstyrret i små 10 minutter. Og hvis du har mulighed for det og lyst til det, så kunne du jo sætte sådan noget blid spa eller meditationsmusik på. Jeg har med vilje ikke selv sat det på i baggrunden, for jeg ved, der kan være nogen, der ønsker at lytte i stilhed. Når du er klar, så sæt dig godt til rette. Sæt dig, så du har dine fødder plantet på gulvet og sidder behageligt. Mærk, hvordan fødderne de hviler tungt i gulvet, og hvordan sidepuderne hviler godt i sædet. Og som du sidder her, vil jeg invitere dig til simpelthen at tage 3 dybe vejrtrækninger i eget tempo. Og hvis ikke allerede du har, så er det en god idé at lukke øjnene. Lige nu, så skal du overhovedet ikke præstere noget. Du kan bare læne dig tilbage og lytte til min stemme, mens jeg guider dig igennem en lille visualisering, en lille rejse ind i vores sjælekompas. Forestil dig, at det sjælekompas, du har skabt, det ikke længere ligger på bordet foran dig eller ved siden af dig. Forestil dig, at det flytter ind i kroppen på dig. At det lægger sig som et gyldent lys midt i din brystkasse. Dette lys er din intuition. Det er din vejviser. Det er på sin vis din GPS for 2026. Se nu for dig, hvordan du står ved starten af en smuk sti. Denne sti er dit 2026. Lyset fra dit bryst lyser stien op. Du tager nu det første skridt ind i året. Mærk, hvordan din krop føles her. Måske mærker du den lethed, styrke eller ro, du har ønsket dig. Hvordan føles det at gå igennem året i en krop, du holder af? Mærk det helt ud i fingerspidserne, helt ned i stortåen. Længere fremme på stien, der møder du de mennesker, som betyder mest for dig. Se deres ansigter. Se smilene. Mærk den varme og den kærlighed, der strømmer mellem jer. Prøv virkelig at se dem for dig, en for en. Og hvis du har lyst, så kan du også se det billede, du valgte til dine relationer for dig. Lad følelsen af disse mennesker og det billede fylde dig nu.
Du er elsket, og du hører til. Du går nu videre af stien og mærker en boblende energi i maven. Det er din skaberkraft. Du er i gang med det, du brænder for. Måske er det dit arbejde, en hobby eller en måde at være i verden på. Mærk stoltheden. Mærk glæden ved at bruge dine evner. Du er præcis der, hvor du skal være. Pludselig mærker du en frisk brise mod dit ansigt. Det er eventyret. Det er det uventede, det sjove, det magiske drys, du har inviteret ind. Tillad dig selv at smile ved tanken om de oplevelser, der venter dig, som du slet ikke kan forudse endnu. Og så stopper du op. Du står nu midt i dit år. Der er helt stille omkring dig. Her mærker du centrum af dit kompas. Din indre verden. Mærk den fred, der bor herinde. Uanset hvor meget det blæser i verden udenfor, kan du altid vende tilbage til dette punkt. Til din egen visdom. Se nu dig selv stå her, stærk, blød, strålende. Du har sat kursen. Du kender retningen. Sig stille tak til dig selv for at have taget tiden til at lytte til dine drømme og ønsker for året, som kommer. Tag en dyb indånding og træk energien fra din vision helt ind i hver eneste celle i kroppen. Og pust derefter langsomt ud. Når du er klar, så kan du begynde at bevæge fingre og tær ganske lidt. Måske får du lyst til at bevæge hovedet lidt, eller strække dig. Når du er helt klar, så kan du lige så langsomt åbne dine øjne og vende tilbage til rummet her. Du kan nu sende en tanke til alle de andre, alle os, som sammen arbejdede side om side i torsdags, for at finde de mest dyrebare drømme til gavn for os selv og verden. Og hvis vi hver især sender hinanden sådan en lille tanke, så kommer der ekstra stjernedrys på vores drømme. Her får du lidt fra mig. Velkommen tilbage. Dit kompas er nu sat.